Vitalitet! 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 Gro, du indre kraft. Gro ud af mit lægeme og udstråle verden op. Jeg mistede min urkraft. En depression tog kvæletag og armlængder af modstand. Livsdød. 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 Men inderst inde, i den indre livsflamme, er kraftens vitalitet. Den bor i min sjæl, hvor den har sit hus. Nu går den rundt i menneskekroppen. Nu lyser den op i sin mørke afkrog af sindet. Spreder sin livs vitalitet over mine omgivelser, som jeg møder på min vej. Vitalitet. Vitalitet. Vitalitet.